Hej YouTube, velkommen til en ny video. Denne gang skal vi reagere til endnu en spiltrailer. Det er nemlig Mortal Kombat 1. Officielt Takeda gameplay trailer. Nu glemte jeg lige, hvad jeg skulle sige. Jo, det er, at så får vi endelig den sidste karakter fra den her Combat Pack ud. Men det skulle ikke være helt slut endnu, fordi at Mortal Kombat, eller Netherworld Studios, eller Ed Boon, eller hvad man nu skal sige, har afsløret, at de har planer om mere content til Mortal Kombat 1. Så det bliver nok spændende at se. De har vel snakket om, at de vil måske vise noget her til en eller anden form for konference, eller hvad man skal kalde det, som der skulle løbe stabel. Ja, meget snart. I hvert fald når den her video udkommer, så det kan godt være, at det er overstået, at der er kommet flere informationer siden da. For jeg regner med, at den her video den udkommer sådan dagen inden, at Takeda skal udkomme, fordi det er sådan, min video lige er planlagt lidt, så det må jeg lige sådan undskylde med. Men sådan tror jeg nærmest, at det har været med alle de andre gameplay-trailers, fordi jeg er karakter i den her combat pack, så det skal ikke være helt nyt. Men jeg optager det på selve dagen, hvor videoen er udkommet, så altså, sådan er det. Ja, må ikke det går nok, men jeg glæder mig også for at se, hvad for noget nyt content der er. Hvad de kommer til at gøre bagefter, fordi der er snakket om, at de vil lave sådan en form for, ligesom Mortal Kombat 11, sådan en form for Aftermath, sådan en lille expansion, DLC story ting, og så selvfølgelig også en combat pack mere. Og så ved vi så ikke, hvad der kommer til at ske bagefter. Det kan jo godt være, at der kommer en combat pack 3, fordi det var vist det, der var meningen, der skulle være ved, ved den sidste Mortal Kombat spil, men så skete et eller andet, og så kunne de ikke fortsætte med Mortal Kombat 11, og så måtte de fortsætte med det her så. Men ja, men nu må vi jo ind og se, hvad det bringer i hvert fald. Jeg tror egentlig bare, vi skal gå direkte til sagen, så ja, der er vist ikke så meget andet for. Jeg tror det her det er fint. Er det på? Yes. Så ja, så bliver det spændende at se, hvor crazy Takeda er i hvert fald, også hans reaktion på den nye timeline, fordi han er vist blevet puttet ind fra sin egen timeline, eller fra en anden timeline, hvor det virker som om det er det samme, som vi har set. Og så ind i det her. I don't know. Det er det, jeg i hvert fald har hørt, det skulle være i hvert fald. Så ja. Lad os bare gå i gang til sagen nu, så let's go. Your horns will look great on my wall. I am not the hunter here, Earthrealmer. Well, then. Well. Fight. Say I pair you with an archer, couple of soldiers. I don't want to be in some super team action movie. Oh, that's my fan. Super League of Legends, jungle team. Get my fan. Kenshi was right. You are scary. Our combat will frighten you further. Yeah. Okay. Finish him. Oh, nice.
reality. Takeda wins. Interessant. Nu har vi jo nået hele vejen i den her combat pack her. Interessant. Ja. Han ser mega vild ud. Hvordan han svinger rundt og så videre, og så har han også lidt af sine ildkræfter. Det tror jeg ikke, han havde i X'er, men det giver lidt mening, fordi han trænede Scorpion. Og så har han sådan en mulig sådan gadgets og sådan nogle ting. Så næsten ligesom Batman, bare lidt, jeg tror bare, han ser lidt mere ekstrem i det. Og så den der superhero action team. Jeg ved ikke, jeg går ud fra det, fordi han siger en Archer og sådan nogle andre karakterer. Jeg går ud fra nemlig det er en reference til hans hvad kan man sige, til hans team for Mortal Kombat X, fordi der var en, der var så kunne man bruge pil, og så var der Cassie Cage og Jax's datter, som var med i den team her, men selvfølgelig kan også være en fin lille reference til en anden superhelte team, som for eksempel Justice League for eksempel, eller Avengers, fordi de har også Archers i deres ting, men jeg kan ikke huske helt, hvad han nu har sagt om de andre, men det er også helt fint. Jeg går mest ud fra, det er en lille tilbagekald til Mortal Kombat X, men hvor Johnny Cage mere vil lave det om til en form for en actionfilm, halløj, fordi det er jo det, han er sådan mester til. Men ja, han ser mega interessant ud i hvert fald. Han virker også til, som om at det bliver en, der bliver lidt svært at spille også, men det kræver måske bare lige, at man lige skal vente til hans karakter lidt. Han virker til, at han har alle mulige vilde tricks op i sit ærme. Og så kunne jeg godt lide hans Fatal Blow, for det var lidt mere kreativt, end jeg havde forventet. Og så også den, hans Fatality der, for den vi så her, den var så også mega sådan vild ud med, hvordan det bare var sådan en form for et Saw Trap, hvor det bare sådan bliver trukket langsomt ud, og så blev det jo bare, du ved, sputtet op med blod og indvolde og sådan ting, og så blev det bare rivet hårdt ud, og så bum, så eksploderer, og så skulle lige putte lidt mere salt i såret, og så lige skære hovedet midt over. Så det var interessant, og så også nogle sjove dialog, han har sådan i intro. Med at tro med General Zar med at sige, jamen du bliver mit nye trofæ, når jeg er færdig med dig, og alt det der. Mega fed. Det bliver også spændende at se, som sagt, at jeg glæder mig lidt til at se, hvad de også ellers springer til på bordet her. Ja, og så undskyld lidt, hvis der sådan er lidt rodet med de her reaktionsvideoer, fordi at nu, som sagt, så plejer jo altid at have det, som om det er sådan det ældste trailers plejer at komme først, men i den her tilfælde, som klæder det lige lidt omvendt her. Jeg tror også, jeg har gjort noget lignende før her, så det er nok heller ikke noget nyt i min kanal, men det er sådan mere passende, så jeg ikke udgiver en reaktionsvideo til en trailer, når for eksempel, hvis det nu for eksempel i den her case, at jeg ikke udgiver den her reaktionsvideo til en trailer, hvor karakteren allerede har været ude, måske en dag allerede sådan efter nogle dage eller en uge. Der har måske været få gange, hvor jeg måske har gjort det, hvor det måske har været dagen efter, måske, hvor det måske godt lige kunne gå, men sådan er det. Så hvis jeg er lidt din og datten, som der ikke lige helt hører sammen her, så er det sådan lidt derfor, hvis jeg snakker om lige pludselig noget andet. Men ja. Jeg har vist ikke så meget andet at sige end tak, fordi I så med. Hvis I kunne lide videoen, så giv gerne en like. Kommenter også gerne ned, hvad I synes om videoen. Kommenter også gerne ned, hvad I synes om den her gameplay-trailer. Om I regner med, at I skal få prøvet Takeda af. Eller ikke. Eller om I har glædet jer til, at han skulle komme som en del af roster. Fordi han har jo ligesom ikke været her siden Mortal Kombat X og så videre. Sådan. Ja. Fortæl mig gerne jeres generelle holdning omkring, hvad I synes om Takedas tilbagevinden i den her Mortal Kombat-spil her. Jeg har socialt midt nede i beskrivelsen, hvis jeg har lyst til at følge mig der, og hvis I kunne lide, hvad I så, og godt kunne tænke mig at se flere videoer frem, jamen så tryk på den røde subscribe-knap. Og hvis du også tid og lyst, kan du også prøve at tænke mine andre videoer på min YouTube-kanal. Det er i hvert fald sætte meget stor pris på. Men ellers, så er det ikke så meget at sige tak, fordi I så med, og jeg håber, vi ses igen i min næste video sammen. Hej hej!